Er I kommet hen der? Ja, jeg kommer nu om 2 minutter. Okay, jeg venter udenfor så. Ja, det er. Aha. Nej. Hvor kom du hen derhen? Filming. Yeah. Who are you? I'm the governor of California. Vi har fundet en funky person. Du må holde pænt. Freak! Freak! Jeg kommer hen der. Nye nøgle. Meget godt. 2, 3, 2. Super. Perfekt. Så får han bare lige med en fil. Tak for det. Du skal ikke mit film. Nej. Det var bare sjovt. Fordi jeg har mange mennesker, siger jeg forstår, men... Ja, okay. Ja, vi prøver bare lige så forsigtigt. Hej. Ja, okay. Ja, vi prøver bare lige så forsigtigt. Hej.